har vi vores skov her. Vi skal lige slæve lidt rundt, sådan lidt. Så slæver vi lige her, alt her rundt her. Så. Jeg vil lige have høvlet den klods rundt også. Og så på et par hoved at få fyldet den rundt. Så mangler bare lige at få snittet resten rundt. Altså høvlet rundt. Skoven har vi her. Så mangler vi bare lige at sætte skaftet på heroppe. Ja, den er jeg også selv lavet. Men ved du hvad, der er forskel på den og batteriet. De er begge to varme lige nu. Vi skal lige passe lidt på. Okay. Ja, vi skal ikke gå ild lige nu. Vi skal passe på dit. Vi skal passe på dit. Vi kan komme til skade og dit og dat. Jeg selv, det er jo træ. Vi skal jo passe på dit og dat. Men forskellen er, at den ene, den går jo aldrig tør for strøm, og den anden, den går jo tør for batteri. Her slutter vores historie nærmest på anden ark. Og skoven og sådan lidt. Vi må have en handicapkanal og sådan lidt. Hvordan skoven han er blevet til og sådan noget.